Hej og velkommen til dagens chilismagning. I kender jo udfordringen, i hvert fald de fleste af jer, som du ser her. Det er jo sådan, at jeg blev udfordret sidste uge, tror jeg det var, til at smage en meget stærk chilisauce. Og pudsigt nok, det er lidt til min egen overraskelse, så blev jeg ikke så påvirket af den, som jeg egentlig havde regnet med. Så hvorfor ikke gå skridtet videre og sige, okay, så prøver jeg altså en puré lavet af verdens stærkeste chili. Det er The Reaper Puré fra Cajones. Der står: We have raised the bar for heat, surpassing the current world record holder, the Butch T. Trinidad Scorpion. Over a 4-year period, smoking at Carolina Reaper has averaged 1.5 million on the Scoville scale. Hvilket altså med andre ord betyder, at den er stærk. Jeg har læst på internettet, at der skal et sted mellem 15 og 20 Carolina Reaper til at lave sådan en lille flaske her. Den er 59 ml. Og så selvfølgelig eddike og ren Carolina Reaper. Så det vil sige, at den her har en Scoville styrke, hvad skal man sige, som ligger omkring 1,4-1,5 millioner cirka. Så det bliver en varm mundfuld, og jeg ved ikke, om jeg glæder mig helt. Vi har en lille killing med her, som er åbenbart med i smagningen her. Jeg håber, jeg kun gør mine planter fortræd. Hun plejer faktisk at være meget sød ved mine planter. Så, men til det. Nu skal jeg få sejlingen af. Måske killingen har lyst til at lege med det. Nå. Jeg glemte, at jeg lige skulle ryste den. Det må jeg nok hellere. Jeg ved ikke helt om, hvor vigtigt det er, men okay. Nu gør vi det. Jeg lugter den her, så tænker jeg, hvad er det, jeg har gået ind til? Det her, det bliver ikke sjovt. Det bliver meget, meget stærkt. Nå. Kom nu. Der er simpelthen sat sig en prop af det her. Jeg har lige lidt tekniske. Her var det. Det blev lidt noget smat, men den drillede altså. Ja. Carolina Reaper, jeg ved ikke, om jeg kan se farven på det. Den er ikke så flydende, så... Ej, hvor det kører for mig, det her. Der er der sikkert nogle af jer, der vil sige, du smider jo halvdelen af det, der ligger på skeen væk. Det kan vi ikke have. Så prøver vi igen. 3, 2, 1. Hellige makrel. Så kan man sgu snakke om styrke her. Altså hikke, som man kan forvente. Altså, den bygger op. Det gør den. Jeg havde regnet, altså først så var det sådan den der eddike, der lige ramte mig. Så kom styrken, og nu kan jeg mærke, at der begynder at komme en masse nåle over hele min mund. Små søde synåle, der prikker alle vejen. Men
det der faktisk er overraskende, det er, at den har en sødme. Altså, den er selvfølgelig meget stærk, men den har sådan... Altså, den smager af alt muligt fantastisk, synes jeg. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Den er... Altså, jeg synes, den smager fantastisk godt. Jeg kan afsløre, at det er faktisk... Den her, som står her, det er min Carolina Reaper plante. En meget ung plante, jeg ved ikke rigtig. Jeg synes, den er sådan lidt... Jeg har sat lidt langt mellem bladene. Jeg ved ikke, om det er, fordi den får for lidt lys. Men det er altså min Carolina Reaper, som der står her. Og jeg vil sige, at efter den her oplevelse her, med denne her, der får jeg lyst til at give den her den største potte, jeg kan finde, og den stærkeste sollys, jeg kan finde. Den bedste gødning. Jeg har allerede en god gødning stående, som jeg bruger. Det her, det er en fornøjelse. Helt utrolig god. The Reaper Puree. Altså... den dufter også bare rigtig godt. Jeg overvejer, at man skal tage en spiseskefuld til. Det vil måske være lidt dumt i forhold til min mave, men på den anden side, det er snart weekend. Lars i Norge, han siger jo, at nummer 2 spiseskefuld er altid den bedste. Det er sådan, man praler, når man er en fyr. Men endnu har vi ikke set nogen videoer fra Lars. Så Lars, jeg vil anbefale, at du køber den her. Jeg tror, det er lige noget for dig. Jeg tror, den her... Lars vil elske den her. Og så sidder jeg og tænker, hold da op for en... Man kunne lave en helt fantastisk Bloody Mary med den her. Det er jeg helt sikkert, at vidst. Tja, jeg har ikke så mange kommentarer. Jeg tror, min næste video det bliver nok en Bloody Mary med denne her. Det er helt sikkert. Ja. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg skal sidde og kigge ind i videoen. Det smager godt. Det smager rigtig godt. Modsat mange andre saucer jeg smag, så kan jeg rent faktisk forestille mig at bruge den her i retter, så jeg giver en rigtig hæftig styrke. Ja, men jeg tror det er alt for i dag. Og undskyld hvis jeg havde forventet sådan en rigtig voldsom reaktion, så er jeg selv lidt overrasket over, at jeg ikke... Altså, jeg har lidt tårer i øjenkrogen, men det er ikke sådan, så jeg er lige ved at falde om kul. Og så den smager rigtig godt. Ja, men tak for i dag, og jeg laver nok de næste par dage en video med en Bloody Mary med den her. Det skal der selvfølgelig prøves. Så. Men til det skal jeg ud og købe nogle ingredienser, så ja. Vi ses. Hej.